I år går pengene fra Missionær for Verdens Børn til EBIS uddannelsesprojekt i Sydsudan. En 22-årig lang borgerkrig har efterladt landets uddannelsessystem i ruiner, og antallet af sydsudanske børn, der går i skole, er blandt verdens laveste. Hvis du er 12 år og opvokset i Sydsudan, så ved du en hel masse om krig, men chancen for, at du har lært at læse og skrive, er meget lille. De elever, der er tilknyttet skoleprojektet i Sydsudan, er ofte børn fra skrøbelige familier, flygtninge eller børn med krigstraumer. Missionær for Verdens Børn går hvert år til et af IBIS skoleprojekter, der blandt andet bruger fysisk aktivitet i undervisningen. Sidste år gik pengene fra skolernes motionsdag til et skolefodboldprojekt i Ghana.